Regnskov findes i subtropiske og tempererede egne, men opstår især i tropernes lavlande, hvor der er en frodighed og en mangfoldighed af livsformer som ingen andre steder i verden. Omkring 30% af verdens regnskov findes i Brasilien. GIS står for Geografiske Informationssystemer, som er forkortelsen af GIS. Det er en samling af hardware, software og geografiske data, der bruges til at indsamle, håndtere og analysere og visualisere alle informationer, der har en geografisk komponent. En geografisk komponent betyder, at informationen kan stedbestemmes. Det kan fx være et telefonnummer eller en adresse. Et af de mest brugte GIS-systemer, jeg bruger i min hverdag, er fx rejseplanen. Rondo, brasiliansk delstat i Amazonasregionen, som grænser op til Bolivia. Med fuldførelsen af en vej fra São Paulo i begyndelsen af 1970'erne, blev det tyndt befolkede og isolerede regnskovsområde åbnet for kolonisering. Både landbrugsjord og fund af guld og tin førte til tidobling af indbyggertallet frem til 1990'erne. Nu skal vi se på nogle satellitbilleder af Rondo. De billeder, vi ser nu, er fra 1975 til omkring år 2008. Jeg har valgt at kalde dem for fiskebensmønstre. Disse billeder er taget fra luften over staten Rondo i det vestlige Brasilien. Afskovningen startede, da i 1979 blev etableret en stor nord-sydgående vej gennem regnskoven. Ifølge NASA's tal blev der mellem 1980 og 1992 fældet i omegn af 2.600 kvadratkilometer skov i Rondo hvert eneste år. Frem til 1975 var regionen stadig forholdsvis uændret, og meget af skoven var intakt. Men i 1989 blev der vist en karakteristisk fiskebønsmønster, som der opstår, når man rydder skoven. Og på satellitbilledet fra 2008 er mønstret meget tydeligere. Brasilien lider af voldsom overbefolkning. I alt lever omkring 200 millioner mennesker i Brasilien. Regeringen har opfordret befolkningen til, at de skal overveje at flytte i regnskoven. I et forsøg på at decentralisere den brasilianske befolkning og udnytte underudviklede regioner, bestemte den brasilianske regering sig for at bygge motorvejen Porto Velho igennem Roraima-provincen. Vejen stod færdig i 1960. Denne vej gjorde det mere overskueligt at komme ind til regnskoven. Rydningen af regnskov til kvægfarme begyndte at tage til i slutningen af 1960'erne og i 1970'erne. På grund af den voksende velstand i det sydlige Brasilien blev efterspørgselen på kød større. Regeringen gav skattefrihed til firmaer og enkeltpersoner, som ville investere i disse kvægfarme. I 1980'erne blev der etableret ca. 300 farme med tilskud fra staten, og de havde i alt 6 millioner kvæg. Når kvæg opdrættes, er det nødvendigt at fælde store arealer for at opnå nye græsgange. Træerne fældes med motorsave og antændes ved brug af gamle bildæk eller benzin, fordi man ikke kan vente på, at fældende træer bliver tørt. Efter afbrænding af træerne bliver der sået græs, som lever i næringsstofferne i asken. På Google Earth kan man se, at alle de hvide pletter på billederne er kvæg. Der er også klassiske ko-trædeski, som kan vises, at det er en gangsti. Der er også visse vandhuller, hvor køerne ofte finder hen, når de skal have noget at drikke. Der er også store sletter af samarøde skov, for at køerne kan få plads. Overordnet set drives legale miner oftest af regeringen. De illegale miner er en meget indbringende forretning i Amazonas, og det er derfor svært at afskaffe. Det siges endda at være mere indbringende end smugling af stoffer. De illegale miner forurener også floder og jorden med giftige substanser og bliver ofte drevet af terrorister eller kriminelle bander. Selvom underjordiske miner er skjult under overfladen, sættes de stadig lidt spor i landskabet. Man kan blandt andet se elevatortårne og andre bygningskonstruktioner til at transportere mineraler og malme op. Derudover ses store mængder i overjord og sidesten, som ved udgravningen lægges som store bunker. Men udover disse enkelte bygningskomplekser ses den underjordiske mine ikke tydeligt fra luften. Det er derfor svært at finde. Brasiliens produktion af energi afhænger i høj grad af vandkraft. Landet har i mange årtier arbejdet på en forsyningsstrategi for energi, der bygger på ikke-fossile energikilder. Et vandkraftværk kan opstilles eller laves ved hjælp af en dæmning, der bygges,
hvor man kan lade en smule af vandet løbe igennem, blot igennem en lille turbine på vejen. Ved en dæmning har man på den ene side et vandreservoir, altså en slags sø, og det er dette vandet kan løbe fra igennem et hul i dæmningen, hvor her er der så en turbine. Man må i fremtiden forvente en stigning i skovrydningen på grund af træproduktion, minedrift og udbygning af infrastrukturer. ITTO er en forkortelse for den internationale tropiske tømmerorganisation. Det er en organisation, som støtter bevarelsen og bæredygtig forvaltning af en tropisk skov. Brasilien er en af verdens største leverandører af tropisk skov. Skovbruget og træindustrien er helt afgørende for den brasilianske økonomi. Hvem driver disse tømmerselskaber? Det er udenlandske tømmerselskaber, staten, privatejere. Der er også visse problematikker. Mange dyre- og plantearter bliver truet eller uddør helt, da det område, de var tilpasset til, bliver ødelagt. Der er også andre dyre- og plantearters udryddelse, der har betydet, at dyr fra den højere led i fødekæden ikke har kunnet skaffe føde og derved skabe sig en ond cirkel. Man ser ofte landskabet fladt og kunne eventuelt bruges til afgrøder eller til kvægdrift. Indianerreservaterne er et spændende fænomen. Reservaterne er landområder, som er styret og hersket af det oprindelige folk, nemlig indianerne. Dog er det ikke fuldstændig uafhængigt af staten, da de nemlig er underlagt den. Amazonas regnskov rummer forskellige kulturarter. Det siges, at næsten 1% af Brasiliens befolkning, altså ca. 900.000 mennesker, lever i stammer med territorium af deres eget, og hvor 98% af dette territorium er i Amazonas. Forskellige videnskabsmænd mener endda, at indianerreservaterne i Amazonas er med til at bremse udryddelsen af regnskoven. De spor, der efterlades i landskabet, det er, når en indfødt brænder et stykke areal for at gøde, altså svardbrug, ses tydeligt store pletter set fra et satellitvinkel. Også forskellige højder af træer og skovarealer vil være tydelige tegn på indianernes udnyttelse af skoven. Bæredygtighed inden for plantage og kvæg. I 1980'erne afslørede Brasiliens presse, at der blev andet på Volkswagens farm herskede et slavesystem. Men det er svært at afskaffe, fordi arbejdsløsheden fortsat er meget høj. Dette betyder, at produktionsformen ikke er bæredygtig. Bæredygtighed i forhold til træfældning. Tømmerindustrien er i teorien bæredygtig, fordi nye træer sås og fældes, når de er gamle nok. I praksis er produktionen ikke bæredygtig. I hvert fald ikke i det omfang, at træerne fældes nu, da skoven ikke har tid til at hele lige så hurtigt, som vi forbruger tømmeret. Den er ikke helt så bæredygtig. Bæredygtighed i forhold til dæmning. Der er forskellige opfattelser af, hvorvidt strategien er bæredygtig. Man skal tage højde for, at behovet for energiressourcer i Brasilien er enormt og stødt stigende. Det er lidt uklart, om det er bæredygtigt nok. Det er bæredygtighed i forhold til indianerne og deres kultur. Indianernes traditionelle udnyttelsesformer indeholder nøglen til en forståelse af de principper, som naturlig bæredygtig udnyttelse bygger på. Derfor er den bæredygtig.